En legende fortælles blandt alle i Østerbroby, at når lysene slukkes, og man låser dør og port, kryber mystiske væsener frem, mens natten er sort. Asketrolde! Man siger de uhyrlige og monstrøse og store. Men bare vent til du møder en. De er ikke som du tror. Det generer de små væsener. Og tømme sjældent syn. Og det er noget nær forbløffende, for de bor lige under byen. Fra folkene bag Coraline og Paranormal. De er ikke tapre. De er ikke kønne. Men til september må de lære at være helte. Slut med at gemme os, ikke nemme. Æsketrollene. Den her vej. Kommer til september.